Hos Højer Møbler arbejder vi udelukkende med undervisningsmøbler, så for os handler det om at skabe de ideelle forhold for indlæring i en undervisningssituation. Støj er i den henseende en væsentlig faktor for vores evne til at koncentrere os. I stedet for at forsøge på at dæmpe den eksisterende støj, synes vi det kunne være interessant at kigge på, hvor problemerne skabes, altså kilden til støjen. En af de største støjkilder blandt møblerne er undervisningsbordene. De har en stor fysisk overflade, og interaktionen med brugerne er høj, da det her eleverne vil tilbringe det meste af deres tid. Under vores udvikling af Mute-bordpladen testede vi et hav af materialer, og vi endte ud med et produkt, hvor vi selv kunne høre en tydelig forskel på vores standardbordplade til vores nye Mute-bordplade. Det var vigtigt for os at få testet den reelle støjreduktion hos fagfolk, og vi fik kontakt til Delta i Aarhus, som har foretaget nogle lydmålinger for os. Hos Delta er vi som uafhængig godkendt teknisk serviceinstitut rigtig glade for at kunne hjælpe virksomheder, der udvikler nye produkter. Vi har 280 specialister stående til rådighed med henblik på at kan hjælpe med at dokumentere, når der er sådan noget, det har skabt nye landevindinger. Vi fik til opgave at sammenligne støjudstrålingen for 4 Højers bordplader. Højer var interesseret i at sammenligne borgernes evne til at dæmpe den støj, som opstår i f.eks. en skoleklasse, når hårde genstande tabes eller lægges på bordet. For at opnå en helt ens påvirkning af de forskellige borde, anvendte vi en standardiseret bankemaskine, og de sammenlignende målinger blev udført i et rum med kraftig akustisk dæmpning. Målingerne af afvægtede støjniveau viste en tydelig forskel af støjudstrålingen for de enkelte borde, og specielt en af bordene var markant mere støjsvag end de øvrige. Forskellen mellem den bedste og den næstbedste bordplade var 11 dB. En reduktion af et støjniveau med 11 dB vil normalt opleves som halvering af støjen. Den bedste bordplade, Mute, var 18 dB mere støjsvag end den simpleste standardbordplade. En reduktion på 18 dB vil opleves som betydeligt mere end en halvering af støjen. Vi kan kun være tilfredse med resultatet, når vi ser, hvor stor en værdi Mute skaber for vores kunder. Og lidt sjovt er det, at et produkt, som gør så lidt på styr af sig selv, kan skabe så meget opmærksomhed.